Ikke frisk. Mine fisk ikke friske. For 2 minutter siden svømmede de ud i vandet. For med hjem. 30 skilling. 20 skilling. 30, madame. Brød lægges i blød. En peu de bière. Lidt øl. Øllebrød. Øllebrød. Oui, oui. C'est toi que j'aime. Ton cœur et mon cœur même. Et là, vous ne dit l'autorieux. 10 000 francs. Jeg kan ikke engang sige, hvad jeg får at drikke. Eller spise. Hvad må der skal ske med os? Jo, vis os din bamier. Jeg har gennemskuddet dig, Christoffer. Falsk er du. Halleluja. Der er de. Det her er bestemt Vøvklikå 1860. Jeg tror bestemt, vi får sne hele dagen i morgen. Thank you.